Jeg beklager rigtig meget, jeg afbrød den yoga-team. Fjeder. Ja, netop. Jeg er faktisk lidt bagud i forhold til vores forsøg, så har du noget at sige, som vi kan... Vi bliver nødt til at udlede vores teori om fjeder. Ellers ved jeg ikke, hvordan jeg hopper. Nej, det er rigtigt. Tak. Hej, og velkommen til vores fysikvideo. Vi laver fysikvideo om vores fjederforsøg. Og formålet med vores forsøg er at bestemme fjederkonstanten for den fjeder, vi har brugt i forsøget. Så ja, så skal vi jo vide lidt om fjeder, før vi kan lave et forsøg. Så vi starter simpelthen med at kigge på en fjeder. Hvis vi siger, at vi har en, vi har en væg her, og til den her væg, der har vi simpelthen en fjeder. Og den er i det, man kalder hvileposition, så det vil sige, den rykker sig. Så her, der er vi som en hvileposition. Og så har vi en anden fjeder her, som bliver sådan, den bliver simpelthen trukket i. Så der er en eller anden, der trækker den her fjeder. Og så har vi en sidste fjeder her, som bliver presset sammen. Så sådan der. Og i den her fjeder, der bliver ligesom ophobet en kraft, når man ligesom enten trækker i den, eller trykker på den, maser den sammen. Og her, der vil den her kraft, den vil simpelthen pege herinde indad, fordi den ligesom bliver trukket ud, og så har man ligesom tendens til at ligesom trække sig selv ind. Og her, der har man den modsatte vej. Og de her kræfter, de peger altid modsat af den strækning, de bliver trukket i. Så den her, den bliver ligesom trukket i her, sådan en positiv strækning, den vej. Og her, der har vi ligesom en negativ strækning. X kalder man det strækning. Og der er en lov, som beskriver det her fænomen, og det kalder vi Hooke's lov. Hooke's lov. Og alle fjeder, ligesom, som følger den her, de har ligesom den her kraft, der kan man også kalde for en elastisk kraft. Så hvis man fx har den her elastik, så kan man også se den som fjeder, og jo mere jeg strækker den, jo mere fjederkraft har den. Og den her kraft, den er proportional med strækningen, man strækker. Og der skriver vi en lov op, som hedder Hooke's lov. Hooke's lov, den siger, at den resulterende kraft, den er lige med minus k gange x, hvor den resulterende kraft er kraften, x det er strækningen, og minus k, det er den her proportionalitetskonstant, fordi de ligesom er proportionale. Grunden til, at der er negativ fortegn, det var ligesom jeg fortalte før, der er fordi kraften den altid peger ligesom den anden vej, end den strækning, den bliver trukket eller mast. Så nu har vi ligesom den her lov defineret, og den her konstant, den kalder vi også for fjederkonstant, og den har en enhed, så skal jeg herover, Newton per meter. Ligesom fjederen har ligesom en enhed, fjederen har en konstant, som bliver, hvor kraftig den er per meter, den ligesom bliver trukket i. Okay, nu tror jeg lige, at jeg sletter det her. Okay, nu vil vi gerne have ligesom et scenarie, som vi kan bruge til vores forsøg. Så hvis man har væggen herovre, for eksempel, så har man en fjeder. Og til den her fjeder, der er ligesom fastbundet en vogn på hjul. Og vi antager her, at der ikke er noget friktion, glidning. Og når den her vogn, den ligesom bliver presset ind, lad os sige, at den er herinde, så har den ligesom
strækningen her. Selvfølgelig så har vi stadig tyngdekraften, som påvirker dem. Vi har numerikraften, men de udligner hinanden. Og så har vi den resulterende kraft indad mod nulpunktet. Jeg siger meget Og det samme, hvis vi havde det modsatte scenarie, hvor vognen var herude, så ville kraften ligesom pege den vej. Og så vil vi gerne finde en stedfunktion for den her vogn. Og normalt så har vi stedfunktionen x og t, og den kan vi ligesom udlede fra vores Hooke's-lov. Hooke's lov, den sagde jo, at den resulterende kraft var lige med minus k gange x. Men vi ved jo også fra Newtons anden lov, at den resulterende kraft den er lige med m gange a, massen gange accelerationen. Igen. Så dividerer vi massen over på begge sider, så vi siger, at accelerationen den er lige med minus k gange x over m. Og så laver vi det, så vi har at k over minus k over m gange x. Så accelerationen har ligesom den her sammenhæng sammen med x. Og nu, hvor vi gerne vil finde stedfunktionen, så afhænger det. Så kan vi for eksempel have den som afhængig af tid. Så vi siger, at accelerationen den er lige med det var et ordentligt minus. Minus k over m gange x og t. Og for os skal I forstyrre. Og vi ved fra vores andre, vores fysiske viden, som jeg siger sidst, at accelerationen det er ligesom det dobbeltafledte for stedfunktionen. Så man kunne også skrive det på en anden måde, så vi skriver, at x dobbeltmærke af t, det er det samme som det vi skrev lige før, minus k over m gange x og t. Så vi ligesom opstille en anordnet differentialligning, som Michael gerne vil finde løsninger på. Okay, som vi ved fra tidligere forløb, så kan man finde accelerationsfunktionen ved at differentiere stedfunktionen 2 gange. Og som Laurits fandt ud af lige før, så nu står jeg lige x dobbeltmærke af t, fordi vi differentierer stedfunktionen 2 gange. Så fandt Laurits ud af, at accelerationen det er minus fjerdekonstanten over massen, gang med x og t. Lige her, der har vi så en differentialligning, eller en andenordens differentialligning. Og det der kommer jeg så ikke til at bevise, men sådan en differentialligning, den har den fuldstændige løsning, der hedder x og t er lige med a gange med sinus af omega gange med t, som så er vores variabel, plus b gange med cosinus af omega gange med t. Og her har vi så, at a, b og omega faktisk er vilkårlige konstanter. Det jeg så vil gøre er, at jeg vil gerne finde ud af, at den her faktisk er en løsning til den her. Så det jeg så skal gøre er, at jeg skal differentiere den her 2 gange. Så jeg differentierer den første gang i. Og til det så får vi faktisk hastighedsfunktionen ved at t, som svarer til x mærke af t. Nu differentierer vi den lige første gang. Når en konstant er ganget på på variablen, så forbliver konstanten. Og så her har vi så en sammensat funktion. Og når man differentierer en sammensat funktion, så tager man den indre funktion udifferentieret og ganger den på med den ydre funktion differentieret. Og sinus differentieret giver cosinus. Så det står cosinus af omega gange med t. Og så lægger vi lige til b. Den forbliver også. Og cosinus differentieret giver minus sinus. Så i stedet for at smide den derover, så skifter jeg lige det her fortegn ud med et minus. Gang med sinus af omega gang med t. Og så skal vi så videre og finde accelerationsfunktionen. Og det gør vi så ved at differentiere den endnu en gang, så den hedder a af t. Er lige med x dobbeltmærke af t. Lige med den her som før, så den forbliver. Og en anden konstant ganget på, den forbliver også. Så har vi vores cosinus, den bliver så til minus sinus.
Så jeg sætter lige minus fortegnet herud i stedet for. Og så vi har den indre funktion, der er udifferentieret, der gange på, så vi får omega igen, og den her bliver til sinus af omega gange med t. Og minus fortegnet der forbliver, b forbliver. Jeg tror, jeg glemte at skrive en omega på herude, fordi det er jo så den indre funktion udifferentieret. Men det har jeg lige fikset. Så den smider vi også på her. Og den indre funktion udifferentieret igen, der. Og så giver vi sinus af sådan der. Og så vil vi faktisk gerne se, om det her udtryk, det svarer til det her udtryk. Og af den årsag, så vælger jeg at sætte omega i anden uden for parentes, hvor fortegnet minus også forbliver. Så det vil faktisk se sådan ud. Så a og t med x sådan der, x dobbeltmærke. Og så sætter jeg minus omega i anden uden for parentes. Så får vi a gange med sinus af omega gange med t plus, fordi fortegnet er herude nu, b gange med, nej, det er faktisk forkert, det har jeg så. Den bliver til cosinus. Der. Ja, det er bare b gange med cosinus af omega gange med t. Jeg kan gøre lige, når Karina siger, at den her på dobbelthastighed. Du mangler en parentes. Ja, smukt. Og hvis vi lige kigger godt efter, så kan vi faktisk se, at den her, den svarer jo egentlig til den her. Og det her udtryk, det svarer så til x og t. Det har jeg skrevet der. Så den her, den bliver faktisk sådan der. Så har vi vores minus omega i anden gange med det her. Det svarer jo så til x og t. Så skriver jeg lige der. X og t. Og det jeg bruger det her til er egentlig, at jeg får jo det her udtryk, det så svarer til det her udtryk. Og det betyder så egentlig også, at vores vinkelhastighed omega i anden, det svarer til vores fjerde konstant over massen. Så hvis vi skal finde vores omega, så tager vi egentlig bare kvadratroden af fjerde konstanten over massen. Nu kommer vi lidt ind på svingningstid, eller periode, som vi kalder det. Og det er ligesom den tid, det tager for fjederne at ligesom udføre en fuld svingning. Og vi ved, at svingningstiden, eller perioden, den er defineret som 2 gange pi over vinkelhastigheden. Og som Michael han fandt ud af før, så var vinkelhastigheden, den var lige med kvadratroden af fjederkonstanten over massen. Så det kan vi sætte ind i den her form. Vi sætter det her ind i stedet for vinkelhastighed, så vi får, at t den er lige med 2 gange pi over kvadratroden af fjederkonstanten over massen. Og når man dividerer med en bryg, så ganger man den omvendte, så vi siger, at 2 gange pi gange kvadratroden af massen over fjederkonstanten, vi har bare byttet den om, det er det samme som svingningstiden. Og det kan vi bruge i forsøget, hvis vi nu for eksempel kan måle svingningens gennemsnitlige periode. Hvis man for eksempel måler 10 svingninger og dividerer med 10, så har man, hvor lang tid en periode den tager i sekunder, og så har man for eksempel loddets masse, og så kan man finde fjederkonstanten på den måde. Så det er også en måde, man kan gøre det på. Mange tak. Var det med? Okay. Mange tak, Laurits. Og det leder os faktisk videre til forsøgsopstillingen, og hvad vi bruger disse former til. Så det første, jeg vil kigge på, er, hvordan vi udfører forsøget. Og det vi gør, er, at vi har en rimelig stor fjeder, og den hænger vi ned fra loftet af. Og på den, så hænger vi en dunk, og det her dunk, det fylder vi op med vand. Og det vi egentlig forsøger at gøre i det her forsøg, det vi går efter, det er at
finde vores fjerde konstant for vores fjerde. Nå, jeg sagde log før, ja, for vores fjerde. Og det første, jeg vil starte med at sige, eller noget vi er meget glade for i fysikken, det er at lave lineariseringer, hvor vi så fra kan aflæse vores fjerde konstant. Og Laurits han slutter jo af med at udlede den her formel, der hedder omløbstiden, er lige med 2pi gangen med kvadratroden af m over k. Og man kan endelig kigge på her og finde ud af, hvilke ting man kan regne ud, altså hvilke ting man kan måle, og andre ting vi kan aflæse på grafen. Og vi kan i hvert fald måle massen på vanddunken, hvilket vi også gør. Og så kan vi sidde og tælle... Og massen af fjerderen sammen med massen af vanddunken. Ja, den lægger vi også til. Ja. Og så kan vi også finde... Hvad kaldte man det? Omløbstid? Nej, svingningstid. Ja. Svingningstid. Ja, tak. Nej, det skal også lige påpeges, at det skal være en tredjedel fjedervægt, man lægger oveni. Det regnestykke vil vi ikke vise. Nej, men det kommer ikke i rapporten. Ja. Men det jeg så har jeg interesserer mig i lige nu, det er at isolere vores fjerde konstant. Og vi kan jo se, at der er sådan, det er kvadratrod, så vi kan egentlig bare sætte hele udtrykket i anden. Hvilket giver 4pi i anden. Og så har vi vores m over k. Og den kan man så egentlig omskrive. Du mangler lidt i anden på pi. Der 4pi i anden, ja tak. Og den kan så kan man egentlig bare tage m'et væk, og så kan man omskrive den til 4pi i anden over k gang med m. Så vi har vores masser på første aksen, eller x-aksen, og så har vi omløbstiden i anden på anden aksen. Stadig svingningstiden. Ja, det er fint. Svingningstiden på anden aksen. Ja, og så kan vi aflæse den her, og så får vi en værdi, som vi så sætter lige med at isolere k. Og så får vi vores fjerde konstant og ikke konstant. Og det var den første måde. Den anden måde, det er, at vi ved, at vores vinkelhastighed, omega, afhængig af hvem man lige er, den svarer til kvadratroden af k af vores fjerde konstant over massen. Og det tror jeg, vi udleder tidligere i videoen. Gør vi ikke? Jo. Fint nok, og den er egentlig relativt simpel. Altså, man opløfter vores vinkelhastighed i anden, så man får k over m. Og vi er egentlig interesseret i at finde k. Så vi kan bare finde vores masser, og så tage 1 over m på første aksen, og vores omega på anden aksen. Og måden vi så finder vores vinkelhastighed på, det er, at vi har en sensor, en ultralydssensor, og den sætter vi så hernede. Og vores lod, den trækker vi ned, og så kan vi slippe på den. Så den her, den er forbundet til loggerpro på vores computer, og det der så sker er, at den tegner en svingning, en harmonisk svingning. Og ud fra den, der kan vi så aflæse vores vinkelhastighed, som vi så benytter her, og så kan vi regne vores fjerde konstant ud. Den tredje måde, vi vil finde vores fjerde konstant på, det er ved at bruge Hooke's-lov. Der så siger, at fjerdekraften, ja, fjerde F, skriver FF, er lige med, og nu i starten skriver jeg lige minus K, gang med massen. Og når den her, den står stille, for det gør den i det her forsøg, så ved vi, at vores tyngdekraft, størrelsen af den i hvert fald, den skal være lige så stor som størrelsen af vores fjerdekraft. FF. Så det vi så gør er, at vi kan egentlig bare tage massen, den har vi jo hver gang alligevel, og så kan vi finde tyngdekraften for vores dunk, og det gør vi så ved at tage massen og gange med tyngdeaccelerationen, så kan vi lave en linearisering. Når vi har med størrelse at gøre, så skulle vi gerne få sådan en der, og så får vi vores tredje og fjerde konstant. Nice.